Så i mange år har jeg sagt, at jeg gerne vil køre Fyn rundt, men min kone har desværre ikke haft lyst til at tage med. Og så tilfældigt, så har jeg samlet 3 andre drenge, og de kender ikke hinanden. Vi lever stærkt. De arbejder hele tiden, de holder ingen pauser eller noget. At de er travlt på plejehjemmene, men måske er hjælpen på vej. Odenses ældrerådmand er klar med et nyt tidsforslag. Så kommer der en stor øps flyvende og dykker lige ned i øllen, og dem bryder vi os ikke om. Det var heller ikke en hvilken som helst Veps, der fløj ned i den fynske biavlers glas, men intet mindre end en ordentlig basse af en invasiv art. Vi skal have hele dagen med. Der er sådan en speciel energi at komme ind og se det hele, inden der er så mange mennesker. Ja, nogen vil ikke miste et eneste sekund af årets Tinderbox Festival, men ellers var det stille og roligt og ingen kø, da portene blev slået op. Sene fynske nyheder. God aften. Der er ikke tid til de ældre på plejehjemmene i Odense Kommune, og der mangler også hænder, sådan lyder det fra både beboerne og personale. Men det skal et nyt forslag forsøge at lave om på. De har travlt på plejehjemmene, der kommer flere ældre med flere skavanker, og det kræver mere tid. Vi lever stærkt, og vores planer bliver tit lavet om, når der er sygdom. Både for os, men også for borgeren, at